Jeg synes, at madspillet er i meget høj grad. I nogen grad. I høj grad, synes jeg. I en meget høj grad, synes jeg, at det er sådan. Nogen grad. Slet ikke. Meget grad. I nogen grad. I høj grad. I rigtig høj grad. Det er et problem, fordi at hver dansker smider ca. 45 kilo affald ud om året. Og ca. 60% af det affald er mad. Det er et kæmpe stort madspild, og hvis vi tog alt det sammen, så ville vi få over tusinder af tons af mad, som vi kunne have givet til andre fattige lande og sådan noget. Og måske hjælpe Røde Kors eller noget af den stil. Og det er et kæmpe madspild, vi har. Fordi at jeg ikke sådan tænker så meget over det i min hverdag, og så stort et overforbrug af madspil, synes jeg heller ikke, vi har her i Danmark. Fordi at synes danskerne smider meget, eller alt for meget skrald ud. Det er derfor, jeg sagde i høj grad. Fordi at der er meget mad, der går til spilde, og meget af det mad, der ligger i containerne ude foran supermarkedet, det kan spises og bruges igen, fordi det ikke har overskredet udløbsdatoen. Fordi at der er andre ting, som jeg synes er vigtigere, men det er stadig et ret vigtigt emne. Jeg synes, det er synd for eksempel dyrene, fordi jeg synes, det er synd for dem, at de skal slagtes, hvis de alligevel bare bliver smidt ud. Og så synes jeg bare generelt, at det er super dumt, at vi producerer så meget mad, hvis vi engang spiser det. Det er i nogen grad et problem, fordi at det er ikke alle, som der sådan... Altså, vi smider for eksempel bare vores mad ud, hvis der er rester. Vi genbruger det ikke sådan rigtigt til noget. Vi smider det bare ud, hvis der er rester. Så det tror jeg også, der er mange andre, der gør. Så i nogen grad. Jamen, det er fordi, jeg er blevet mere bevidst om det.